Godmorgen. Gad vide, om jeg kan få den her til. Det kunne jeg. Godt. Godmorgen, og tak for de sms'er, som fik en hel del sms'er i går. Jeg er rigtig glad for det godt. Få lidt respons og få nogle spørgsmål, og det er også sådan en god, nogle gange, sådan tjekker på, fik du sagt noget, som du kunne have sagt lidt mere præcist. Og jeg er også glad for selvfølgelig dem, som siger, hvad I har fået ud af det. Det er også dejligt. En af de ting, som jeg sagde, som nogle af jer gjorde mig opmærksom på, det var det her med yoga, som jeg nævnte som et eksempel, sådan i forbifarten. jeg mener det ikke som... Jeg er glad for, at I gør mig opmærksom på det, fordi jeg kom til at sige, at Gud ikke har noget mod yoga. Og det gør jeg, fordi det kendskab, jeg har til yoga, det er meget overfladisk. Men jeg har fået nogle øvelser på et tidspunkt for at lære at strække mere ud og at slappe mere af. Og jeg tror ikke, Gud har noget mod, at vi lærer at strække vores muskler ud og trække vejret og mærke vores krop. I det hele taget tror jeg, at Gud har noget mod sådan kropslige glæder og kropslige behov, fordi han har skabt os med en krop. Og det er egentlig det, der er pointen, men jeg er ikke ekspert i det. Og jeg ved godt, at der er mange, der så lægger noget åndeligt ind i det, og det tror jeg, det, den åndelige tradition eller den åndelige påvirkning kan være meget skadelig. Det er jeg helt enig med i. Så det kunne jeg have været mere præcis om. Tak for det. Og tak også for, at I lagde mærke til, hvad det var, der var hovedpointen med det, jeg sagde der, som at Gud glæder sig, eller vi får lov at glæde os over alt, hvad Gud har givet os. Og så også det, at pointen er, at vi ikke bare er skabt til at nyde wellness og alle de gaver, Gud har givet til os, men at det skal finde sin plads i vores liv, og at det ikke må tage over i forhold til det, der er allervigtigst. Så tak for det. Så lykkedes det mig også at bede jer om at overveje, om I skulle ligesom engagere jer i at give tilsagn om at bede en bøn, uden at den stod på sliden. Så der var der også flere, der spurgte, hvad var det lige, den bøn var? Den skulle gerne stå på sliden nu. Jeg håber, I kan se det. Jeg håber, I kan se det. Okay, godt. Genopliv din kirke, o Gud, og begynd med mig. Genopliv din kirke, o Gud, og begynd med mig. Og så var der også en, der spurgte, når du nu har bedt den, hvad for en forskel har det så gjort? Kan du sige noget om det? Og det kan jeg godt. For det første, så tror jeg, at hver gang vi beder en bøn, så gør det en forskel. Det gør en forskel i Guds hjerte. Jeg tror, at Gud han mener det, når han opmunter os til at bede til ham og lægge alt frem for ham, vores dybeste længsler og drømme. Og jeg tror, at den her bøn gør en forskel i Guds hjerte. Og hvordan det hænger sammen, når man tænker, det må være det Gud allerhelst vil, genopleve din kirke. Det må være det Gud vil. Det forstår jeg ikke. Men jeg handler på det Gud har sagt. Fordi sådan får han ære, og det er det livet handler om. Og så gør det også noget ved mig. Og ikke sådan, at nu er jeg bare blevet fuldstændig anderledes og from og heldig. Men jeg har det stående i min bog, hvor jeg har mine takke og bedeemner for hver dag. Og det er en påmindelse for mig hver eneste dag om, hvad er det egentlig livet handler om? Så tror jeg også, når vi beder, så er det ånden, der også henvender sig og kommunikerer med Gud, og det virker ind i ånden i vores hjerte, så er det med til at påvirke vores hjerte og bringe os mere i synk med det, som er Guds hjerte. Og denne her bøn er en bøn efter Guds hjerte. Det synes jeg også, jeg har erfaret. Så er det noget andet, vi skal være samlet om i dag, selvom det er i familie med det. Drømmen om den nye verden, den verden, som venter. Og inden jeg skal sige noget mere om det, så skal vi bede igen. Kære Gud og far i himlen, tak for, at du er her til stede. Fordi vi er mere end en. Vi er også mere end to eller tre, men vi er forsamlet om dig. Og derfor tror vi også, at du har noget vigtigt at sige til os. Og det beder jeg dig om, at du må gøre nu, Jesus. Jeg beder dig om, at du må tale til vores hjerte. Jeg beder dig om, at du må vække den længsel, som er efter dit hjerte, og som du har lagt ned i et hvert menneske. Og så beder jeg dig om, at du også må gøre den længsel konkret. At vi må se, hvad det er, du stiller os i udsigt. Og hvad det bedste er ved det. At det må give os godt mod. At det må give os udholdenhed. At det må give os perspektiv. Det beder jeg dig om i dit eget navn. Amen.
Dengang jeg var en dreng, så længtes jeg efter at komme i skole. Jeg ved godt, det lyder lidt underligt, men det gjorde jeg. Jeg længtes efter. Jeg tænkte, når man kommer i skole, så får man styr på tingene. Og da jeg så kom i skole, så var det ikke så lang tid, så længtes jeg efter at komme i gymnasiet. Fordi så tænker jeg, det her gymnasiet, de ser ud til at have styr på det. Og de er tjekket. Og da jeg så kom i gymnasiet, det var selvfølgelig fedt for en tid, men så glædede jeg mig til at få taget min eksamen. Og da jeg havde fået taget min eksamen, så tænkte jeg, hvis jeg kommer ind på min ønskeuddannelse, så tror jeg, jeg bliver glad. Og der var stadigvæk noget, der manglede, så tænkte jeg, det jeg mangler, det er en kæreste. Og så fik jeg en kæreste, og fantastisk. Og så tænkte jeg, det mangler, det er, at vi skal giftes. Og når vi bliver gift, så bliver det godt, og så bliver vi gift. Og så tænkte jeg, når vi får børn, når vi får et hus, når jeg får et job, når jeg får en sikker indtægt, og så videre, og så videre. Og alligevel så var der stadigvæk, jeg synes, Gud har virkelig været god imod mig på mange måder. Jeg har mit at slås med, både fysisk og psykisk. Men Gud har virkelig, virkelig været god imod mig. Og alligevel, så kunne jeg godt mærke, at der var en længsel. Der var noget, som manglede i det her liv. Og når sygdom træder ind, når brud, når konflikter, når vi mister en, som er os nær, så kommer det særligt tæt på. Selv det bedste liv, det bedste ægteskab, den største karriere, efterlader alligevel mennesker med en følelse af, at der er noget, der ikke er, som det skal være. Det kan man undre sig over, fordi hvis nu ateismen har ret, så er det her liv det eneste, der altid har været. Og vi har aldrig haft et liv, hvor der ikke var savn, hvor der ikke var ensomhed, hvor der ikke var sygdom, hvor der ikke var død. Hvis ateismen har ret, hvis ikke det, der står i denne her bog, er sandt, så er det meget underligt. C.S. Lewis, forfatteren af Narnia-bøgerne og en god kristen filosof, han har formuleret på den her måde, hvis vi i os selv finder en længsel, som intet i denne verden kan tilfredsstille, er den mest sandsynlige forklaring, at vi var skabt til en anden verden. Hvis der er en længsel i os, så uanset hvor mange penge og hvor meget menneskelig anerkendelse og hvor meget tilfredsstillelse vi får, stadig efterlader os længselsfulde. Hvis der er sådan en længsel, så er den eneste oplagte forklaring, at vi var skabt til en bedre verden. Det svar finder man ikke i psykologien eller sociologien, og jeg respekterer meget de discipliner, de er rigtig gode til mange ting. Man finder det heller ikke i politiske ideologier om, hvordan vi skal indrette verden for, at alt bliver godt. Det svar, det finder man i denne her bog, som er flere tusind år gammel, og har fortalt den samme historie generation efter generation efter generation. Den fortæller os, at vores grundlæggende problem ikke er, at vi mangler en ny udestue, eller at vores ægtefælle ikke er sådan, som vi godt kunne tænke os, at vedkommende skulle være, eller har forladt os. Det er ikke det grundlæggende problem. Det kan være et rigtigt problem, i hvert fald det med ægtefælden, ikke det med karporten. Det kan være et rigtigt problem. Men det er ikke det grundlæggende problem. Det er ikke ondets rod. Ondets rod er, at vi var skabt til en verden, der var fuldkommen. En verden med en dybere glæde, end nogen fest i det her liv kan give os. En dybere tilfredsstillelse end nogen relation. Til et ubrudt fællesskab, hvor kærligheden bølger frem og tilbage fuldstændig uhindret. Det var den verden, vi var skabt til. Og det grundlæggende problem er, at vi er blevet sendt ud fra den verden, at vi har brudt med den, at vi er blevet bøjet, også i vores sjæl, væk fra det, som var det egentlige. Det er det, Bibelen fortæller os. Og indtil vi får gjort noget ved det problem, så bliver denne her verden ikke sådan, som vi har brug for. Det skal vi høre noget mere om. Vi skal høre noget mere om den verden, som Gud lover os. Hvad er det for en verden? Så skal vi høre noget om, hvordan vi får del i den. Og så skal vi høre noget om, hvad betyder det for vores liv her og nu? Så altså først, hvad er det for en verden? Hvordan får vi del i den? Og hvad betyder det for vores liv her og nu? Hvad er det for en verden, der venter? Vi ved det ikke i alle detaljer. Det ved kun Gud. At det vil være så fantastisk, så der er noget, som vores hjerne den simpelthen ikke kan begribe. Det tror jeg. Men Gud giver os altid nok information, og han giver os nok information til at sige, at den verden ikke bare er sådan en egotrip.
Der venter ikke sådan, hvis det er det, man glæder sig til, 70.000, eller undskyld, 70 villige jomfruer, hvis bare du bliver martyr, eller noget i den stil. Og det bliver heller ikke sådan et all-inclusive hotelophold, selvom der vil være elementer af det, som minder om det. Men det der sådan meget ego-trip-agtige, det er ikke det, bilen stiller os i udsigt. Der vil være noget for dig, og der vil være noget for mig, men det vil være under et helt andet lys. Og derfor så tænker jeg også, når vi har overskriften, den verden, vi alle drømmer om, så tænker jeg, jeg kender nogen, og vi drømmer ikke om den samme verden. Så det er en lidt tricky overskrift. Og jeg tror, vi stadigvæk skal lade os vejlede af Guds ord, også i vores længsler, og også i vores drømme, i stedet for bare at sige, Gud, giv mig det, jeg længes efter. Fordi det kunne være, at Gud havde noget større og noget bedre i vente til dig. Og at vi kan rette vores længsler ind mod det, som er det egentlige. Det tror jeg er Guds vilje. Så det vil vi forsøge at gøre. Og jeg har taget to tekster frem, som ikke er de sædvanlige tekster. Der er mange gode tekster om det i Bibelen, og den kan man have mange gode timer om, er jeg sikker på. Men det er to lidt anderledes tekster, jeg har taget. Og jeg synes vi igen, vi skal rejse os op i respekt for Guds ord og læse fra 2. Korinterbrev kapitel 5. 2. Korinterbrev kapitel 5. Fra vers 1. Vi ved nemlig, at hvis det telt, som er vort hus på jorden, brydes ned, så har vi en bygning fra Gud. Et hus, der ikke er bygget med hænder, men er evigt i himlene. For mens vi er her, sukker vi af længsel efter at iklædes den bolig, vi har fra himlen. Så sandt vi da ikke skal stå nøgne, når vi er klædt af. For mens vi bor i teltet, sukker vi besværet, fordi vi ikke vil klædes af, men klædes på, så det dødelige bliver opslugt af livet. Og den, som har sat os i stand til det, er Gud, der gav os ånden som pant. Så er vi da altid ved godt mod. Og vi er det, selvom vi ved, at vi ikke kan være hjemme hos Herren, så længe vi er hjemme. For vi lever i tro, ikke i det, som kan ses. Men vi er ved godt mod, og vi hellere bryde op fra legemet og have hjemme hos Herren. Derfor sætter vi en ære i at være ham til behag, hvad enten vi er hjemme hos ham eller ej. For vi skal alle fremstilles for Kristi domstol, for at enhver kan få igen for det, han har gjort her i livet, hvad enten det er godt eller ondt. Og så skal vi læse fra Johannes evangeliet, kapitel 14. Johannes evangeliet, kapitel 14, og fra vers 1. Og det er Jesus, der siger det til sine disciple. Jeres hjerte må ikke forfærdes. Tro på Gud og tro på mig. I min fars hus er der mange boliger. Hvis ikke, vil jeg så have sagt, at jeg går bort for at gøre en plads rede for jer? Og når jeg er gået bort og har gjort en plads rede for jer, kommer jeg igen og tager jer til mig, for at også I skal være, hvor jeg er. Amen. Hvad er det for en verden, der venter? Og hvad er det, vi særligt skal kigge på i dag? Der er særligt to ord, synes jeg, der går igen i de her to tekster, vi har læst. Noget, både når Paulus skal tale om det, og når Jesus skal tale om det. Noget med hjem, noget med en bolig, en plads, hjem og hos Herren sammen med Jesus, for I også skal være, hvor jeg er. Hjem med Jesus, hjemme hos Herren, og det vil jeg sige lidt mere om. Først fra teksten fra 2. Korinterbrev. Det er interessant, at teltmageren Paulus, han bruger først billedet med en bolig som et telt. Han bruger det som et billede først på kroppen. Og et telt, det kan være praktisk, det ved vi jo. Men der er også noget flygtigt ved det, det skal tages ned på et tidspunkt. Og det er ikke lige så robust som et hus. Det kan ikke stå over for det samme som et hus. Og sådan sammenligner Paulus også det med kroppen. At kroppen, den gør det skal her på jorden. Og den er praktisk, den er god, den er en bolig for os for en tid. Men Paulus og vi oplever især med årene, at der er noget skrøbeligt ved det. Den holder ikke for evigt. Altså når man er 17 eller 18 år, så tænker man ikke meget på det her, tror jeg. Jeg gør i hvert fald ikke. Men når kommer min alder, så skal man bare tage en fodboldkamp på 2x45 minutter. Så bliver man mindet om, at kroppen ikke er for evigt. Paulus han skriver 2. Korinterbrev ikke som et af de første, men faktisk efter han er kommet noget op i årene. Og jeg kan ikke lade være med at tænke på, hvad det er, Paulus har oplevet. Han har gået hundredvis af kilometer.
Og er måske begyndt at kunne mærke, at han ikke restituerer så hurtigt. Han er blevet pisket, han er blevet stenet, han er blevet pisket, han er blevet forfulgt. Og det, efterhånden som vi bliver ældre, så træder det her tættere og tættere på. Måske mister vi også nogen og ser, at kroppen er ikke udødelig. Vi er ikke udødelige, det er for en tid. Nogle oplever det allerede tidligt, fordi sygdommen kommer ind i vores liv. Nogle har kroniske smerter. Der er det en trøst at vide, at den krop, vi har, den holder ikke for evigt. Det er et telt. Det skal skiftes ud med en solid bolig. En solid og ny krop, siger Guds ord, og siger Paulus også her. Vi skal overklædes med en ny bolig. Vi skal få et nyt legeme. Vi skal ikke klædes af, men vi skal klædes på, så det dødelige bliver opslugt af livet. Grundtvig, han skriver, at jeg kender et land. Jeg kender et land, hvor håret ej gråner, og tid har ej tand. Det er det, Gud lover os. Der er ikke noget galt med at have en krop. Vi skal have en ny krop, og den skal ikke være præget af smerter. Den skal ikke være præget af forfald. Den skal være fuldkommen. Den skal være usårlig. Og så glider Paulus over og bruger det her med boligen som et billede på et hjem, som et sted. Et sted, hvor vi skal bo. Et sted, hvor vi skal opholde os, ligesom vi gør her på jorden. Alle, der har en bolig, ved, hvordan selv et godt hus her på jorden er fyldt med fejl og mangler, og skal vedligeholdes osv. Men den bolig, som venter, den er bygget af tømmeren Jesus. Den er bygget af Gud selv. Der vil ikke være nogen fejl og mangler. Og vi skal ikke bruge vores tid på andre gør det selv projekter, end dem vi har kreativitet og lyst til. Men det er ikke det vigtigste. Det er ikke det vigtigste. Det vigtigste er, at det skal være et hjem, siger Paulus her. Og hvad er det vigtigste ved et hjem? Er det murene? Er det malingen? Er det indretningen? Hvad er det vigtigste ved et hjem? Hvad er det bedste? Digteren Charles Swain, han har formuleret det på denne her måde. Hjem er ikke bare fire mure med billeder ophængt i gyldne rammer. Hjem er der, hvor kærligheden kalder. Fyldt med skrin, som hjertet har bygget. Hjem er der, hvor nogen elsker os. Og som en anden digter, Henry Van Dyke, har sagt det. Hjem er der, hvor hjertet finder hvile. Jeg ved ikke, hvad for et hjem du har, og jeg ved ikke, hvilket hjem du har haft. Og jeg ved ikke, hvilke associationer det giver til dig. Men det bedste hjem, det mest kærlighedsfyldte hjem, det mest åbne hjem, vil bare være en svag afglans af det hjem. Og den oplevelse, den erfaring af at være hjemme, som vi skal få lov til at opleve. At være kendt, at være modtaget, at forstå hinanden, uden at skabe konflikter, misforståelser og skuffede forventninger. Uden at bære nag, uden at bære rundt på gamle sår, uden behov for tilgivelse. Det er sådan et hjem, Gud lover os. Hvad er det allerbedste ved det hjem? Det kan vi have det forskelligt med. Men vi ved i hvert fald, at vi skal møde Jesus. Vi sang det før. Der skal glæden bryde frem. Det skønneste af alt er, at vi skal møde Jesus. Og som vi også sang i, ja, en gang mine øjne skal, men skønnest er det dog at se Guds underfulde lam. Vi skal forenes med ham, som elsker os, med en kærlighed, som overgår enhver forstand. Vi skal møde ham, som er det mest skønne, fuldkomne, smukke, som den bedste kunst, det bedste stykke musik, det dejligste måltid mad, bare er en svag afglans af på denne her jord. Det er det, vi længes efter. Dengang vores ældste datter skulle begynde i børnehave, eller køres ind, som det hedder, så charmerende hedder i vores institutionaliserede tid, så var det mig, der skulle gøre det. Jeg havde været hjemme og været sammen med hende og haft et fantastisk år sammen med hende, inden hun skulle i børnehave. Og så var det selvfølgelig sådan, at da jeg
skulle aflevere hende, så var hun ked af det. Og hun græd, og en af de voksne måtte holde hende fast faktisk, for hun kæmpede imod. Og jeg måtte gå derfra og var selvfølgelig knust. Og så efter et par timer, hvor jeg gik rundt om mig selv, så kom jeg tilbage. Og da hun så mig, så lyste hun op som et juletræ. Ikke bare fordi hun var glad for at se mig, men hun virkede overrasket. Og så gik det selvfølgelig op for mig, hun troede, vi aldrig skulle ses igen. Men jeg havde ikke sagt til hende, at jeg kommer igen. Og hele aftenen gik hun rundt og sagde, far gik, men så kom han igen. Far gik, men så kom han igen. Og jeg kunne have slået mig selv ihjel. Og det er sådan, det er med dem, vi elsker. Vi ønsker ikke at skilles fra dem. Vi ønsker at være sammen med dem. Og det kan være svært at forklare, hvad det er. Men der er noget, når vi er sammen med nogen, som elsker os, og som vi elsker. Og det er det bedste. Og det er også det bedste ved den nye jord. Det bedste ved den nye jord er ikke, at vi skal slippe for fodboldskader eller alvorlige sygdomme, selvom det er vigtigt. Det bedste er ikke, at vi skal slippe for opvask og kedeligt vedligeholdelsesarbejde, selvom det også er rart. Det er sandt, det kommer vi til at slippe for. Det er heller ikke, at vi skal slippe for kemokurer og utroskab og vold, selvom det skal vi også slippe for, og det er vigtigt. Det bedste er, at vi skal være sammen med dem, vi elsker, og ham, som elsker os allermest, Jesus Kristus, og aldrig skilles igen. Jeg synes, det er så dejligt, at Jesus han skal trøste sine disciple. Det var den anden tekst, vi læste fra Johannes evangeliet. Det er lige før, han skal korsfæstes og dø og forlade dem for en tid. Så siger han, jeres hjerte må ikke forfærdes. Tro på Gud og tro på mig. Og så siger han, jeg går bort for at gøre en plads rede for jer. Og når jeg er gået bort og har gjort en plads rede for jer, kommer jeg igen og tager jer til mig, for at også I skal være, hvor jeg er. Kan du høre hjertet hos Jesus? Kan du høre, at hans hjertelag for sin disciple? Han skal tortureres til døde. Han skal forlades af alle. Han skal få en erfaring af at være forladt af ham, som han elsker allermest. Sin egen far. Og så tænker han på sin disciple. Tænker, jeg elsker jer. Og jeg vil trøste jer. Jeg går, men jeg kommer igen. Og så skal jeg tage jer med mig. Og så skal vi aldrig skilles ad for evigt. Det er det bedste, og det er det vigtigste med den verden, som Gud stiller os i udsigt. Hvordan får vi del i det? Det var det andet spørgsmål. Hvordan får vi del i det liv og den verden? Det er lige her. For han er lige her. Han er lige her midt iblandt os. Og alle dem, som tager imod ham, giver han magt til at være Guds børn. Og skal få lov til at tilbringe en evighed med ham. Og det er ikke bare sådan et regnestykke. Jesus han er ikke bare en filosofi, eller en teologi, eller en tanke. Jeg tænker nogle gange, at vi godt kan komme til at tænke om ham, måske endda formidle ham sådan. Lidt ligesom sådan et teologisk regnestykke. Jeg, synd, plus Jesus, lige med frelst. Og det er fint nogle gange at lave også de der tale-mælebræts teologier, så vi kan huske det. Men Jesus er mere end det. Han er en rigtig person. Han har en personlighed. Han har følelser. Han kender dig som en person. Han elsker dig. Han ønsker at have en relation til dig. Hvis du vil tage imod ham, så vil han tage imod dig. Og det er mere end et regnestykke. Det er et liv i en relation med Jesus. Hvor vi hører fra ham, taler med ham, vandrer med ham, lærer ham stadig dybere at kende. Det var det, Paulus havde fået lov til at opleve. Paulus han var en rimelig hård, relativt kold farisæer. En kristen forfølger, lige indtil han mødte Jesus. Han mødte ikke Jesus i fysisk form, men han mødte Jesus
først som et syn, og senere gennem Helligånden, og ved at se ham i skrifterne. Så Paulus, han fik så stærk en relation til ham, så han længtes efter at være hjemme hos Jesus. Og det er også det, der kan ske med dig. Jesus kan blive en person, der er virkelig i dit liv. Du kan få lov til at erfare hans kærlighed, så det vækker en kærlighed til dig, som er større og stærkere end nogen anden jordisk kærlighed. Han står lige her og er klar til at tage imod dig. Hvordan kan det lade sig gøre? Hvordan kan det lade sig gøre, at Gud slipper mennesker som dig og mig, som er syndere, som begår synd, som er fuld af brist, ind i sin perfekte, fuldkomne himmel? Det kunne han, fordi Jesus forlod sit trygge hjem. Jesus havde det fantastisk hos sin far i himlen. Et fantastisk hjem, en ubrudt relation med utallige engle, som priste ham. Men så sagde Gud, jeg elsker mennesker, og jeg ønsker at have dem med ind i vores fællesskab, ind i vores fest. Vil du gøre det, Jesus? Og så sagde Jesus ja. Og så forlod han sit hjem. Han blev hjemløs, for at du kunne få et hjem. Han blev forladt, for at du aldrig skulle forlades og være alene. Han blev forbandet, for at du skulle blive velsignet. Han gik hele vejen, for at du kunne få den samme kærlighed, som Gud har lovet sit folk. I det gamle testamente står der sådan her i 16:49. Glemmer en kvinde sit digne barn? Glemmer en mor det barn, hun fødte? Selvom de skulle glemme, glemmer jeg ikke dig. Sådan er Jesus. Og det betyder det, som han gjorde. Hvad betyder det så for os i dag? Hvad betyder det for vores liv her og nu? Det vil jeg sige lidt om, men jeg tænker, at lige i dag, så er det måske meget godt lige nu at rejse sig op og lige ryste kroppen og trække en ekstra indånding i vores kroppe. Og så er I velkommen til at sidde ned eller gå lidt rundt, alt efter hvad I ånden tilsiger jer. Skal man selvfølgelig passe på med at sige, men jeg er tryg. Hvad betyder det for vores liv? Det betyder ufattelig meget for vores liv. Og jeg vil nævne sådan en håndfuld ting her, af hensyn til tiden. For det første, Bibelen viser os, at vores liv i forhold til evigheden er sammenlignet med denne her prik. Og det er ikke en sort skærm, der er en lille prik, hvis I ser godt efter. Vores liv i forhold til det, der venter os, det er ligesom denne her prik i forhold til evigheden. Og jeg kunne godt blive ved, men Microsoft vil ikke tillade mig uendelig. Men sådan er dit liv her på jorden i forhold til det, som venter. Det kunne man egentlig godt have brug for lige at gå en tur ud i naturen og reflektere lidt over. Det for mig til at reflektere over, det er, hvor vigtigt er det egentlig, at alting lykkes for mig i det her liv? Hvis perspektivet er, at det er som en lille prik i forhold til en uendelighed. Og det slog mig også, da jeg skulle forberede det her, hvor utrolig meget energi jeg bruger på at få det her liv til at lykkes. Hvor meget jeg går op i bitte små op- og nedture. Hvor meget jeg går op i min ære. Hvor meget jeg går op i at få ret. Hvor meget jeg går op i, hvordan det her liv det udfolder sig. Og det er alt fra økonomi, til karriere, til mit udseende, til diskussioner derhjemme. Jeg kan ikke lade være med at tænke det der. Tænk, hvis jeg troede på det, jeg tror på. Tænk, hvis det, som er teologi heroppe i hjernen, det vandrer ned i hjertet. Prøv at tænk på, hvor vigtigt det er, hvor du skal tilbringe evigheden, og hvem du skal tilbringe den sammen med i forhold til det her liv. Og hvordan det her liv det udfolder sig. Det har vi brug for at lade synke ind. Vi har brug for at reflektere over det. Vi har brug for at tage os tid til det. Fordi vi befinder os ikke i en neutral zone resten af tiden. Hele tiden bliver vi bombarderet både indenfra og udefra fra medier og fra reklamer. Om at det her liv det er virkelig vigtigt. Her og nu skal du lykkes. Her og nu skal du have din glæde.
Du har kun et liv. Det siger vores hjerte, gamle hjerte, og det siger vores omverden. Det siger djævlen, du har kun det her liv. Så derfor er det så vigtigt, at du lykkes med det. Det er så vigtigt, at du får din ret. Det er så vigtigt, at du får din vilje, og at alle dine glæder og alle dine lyster bliver opfyldt. Du er ikke i neutral zone. Du har brug for konstant at blive mindet om det perspektiv, som vi ser i det her ord. At vores liv i forhold til evigheden, det er ligesom dugdråben på vinduet på en supertanker på evighedens hav. Og det er så svært for vores hjerte at gribe, så du bliver nødt til at bruge tid på at lade det synke ind. Skriv det op i din lille bog for hver dag med dine bønner, sammen med genoplev din kirke, o Gud, og begynd med mig. Og så ved jeg godt, at vi ikke har tid til det jo. Vi har ikke tid til den der stilhed. Men dem, der var her i går, ved, at vi har tid, og vi har aldrig haft så god tid. Og sagen er, at vi har faktisk, synes vi i Danmark, gennemsnitlig tid til 7 timer og 16 minutters medieforbrug. Hver dag. Og så ved jeg godt, at der er mange unge, der er gode til at være på flere medier på samme tid, så måske er det kun 6 timer. Og der er ikke nogen synd i sig selv i at være på medier. Det kan jeg ikke se overhovedet, og jeg er faktisk rigtig glad for dem. Det kan være godt at slappe af til en god film eller på sociale medier osv. Men du har tid til det vigtigste perspektiv. Den, som elsker dig allermest. Den, du skal tilbringe evigheden sammen med. Det er det første. Perspektivet. For det andet, så tænker jeg, når du nu ved, at uanset hvor fantastisk dit parforhold, hvis du har sådan et, eller ønsker det, kan blive, så vil det aldrig tilfredsstille og aldrig blive fuldkommen. Det vil aldrig tilfredsstille dit hjertes dybeste længsel. Uanset hvor godt et liv du forsøger at skabe dig, så vil det aldrig være fuldkommet. Når du nu ved det, kunne vi så ikke prøve at slappe lidt af, og så glæde os over det ufuldkomne, som er i dette liv. Og øve os i at takke for det, sådan som det er. I stedet for hele tiden at forvente, især i relation til andre mennesker, at de skal tilfredsstille det, som der kun er én, der kan tilfredsstille. Og som man kun kommer til at tilfredsstille fuldt og helt på den nye jord. Kunne vi ikke droppe nogle af vores forventninger til hinanden og tage imod med tak det ufuldkomne og det brudte i det her liv, som Gud giver dig noget til. Det er ikke noget, der kommer af sig selv. Det er noget, man må øve sig på. Så øv dig på, hver gang du beder, og start med at takke for alt det, der er at takke for. Også i denne her verden. Og begynd at have det som en holdning. For det tredje, når vi ved, at denne her jord er for en tid, og så kommer der en anden, og den her krop er for en tid, så kunne vi overveje at stoppe panikken. Både stoppe panikken over klimaudvikling og over kropsudvikling. Og jeg siger det, fordi jeg synes, at det fylder så meget, det her med både den sunde krop og alle de sygdomme, vi kan få, og hvad vi skal gøre for at undgå det. Og også det her med klimaet. Og jeg synes, det er vigtigt at arbejde for klimaet, og man skal også holde sig selv i form af, hvad vi har. Men prøv nu at stoppe panikken og bring tingene lidt i perspektiv. Det er for en tid. Det er noget forløbigt. Jorden er virkelig vigtig, men den er tidsbegrænset. Den er ikke ultimativ. Kroppen er vigtig, den er god, og det er en Guds gave. Men der er en udløbsdato på, som kun Gud kender, men den er der. Og den er ikke ultimativ. Den er ikke endelig. Hvad for en frygt, der indgriber dig? Så er der grund til at vende sig mod det, som Paulus skriver her. Det er for en tid, at vi skal overklæde, så derfor kan vi være ved godt mod, som Paulus skriver. Uanset hvad der sker i din krop eller i verden, vær ved godt mod. Det var ikke ved. Snart kommer Jesus igen og genskaber himmel og jord. Der skal alting bedre blive. For det tredje, når nu du ved, at den himmelske tømrer, Jesus, er i gang med at bygge en bolig, som vil være en million gange mere fantastisk, end det vi kan læse i livsstilsmagasiner eller se inde hos naboen. Og de her boliger, vi har her, det kun er for en tid, så kunne vi måske overveje at bruge lidt mindre tid og energi og penge på at få vores boliger til at være så fantastiske. Måske er det lidt mere lige meget med de der små skader og skavanker, der er rundt omkring på grunden. Måske kunne vi bruge lidt mere tid på at forberede os på den evige bolig. Og lidt mere tid på
at få nogle andre med. Lidt mere tid til bøn om, at evighedsperspektivet må sænke sig i os, sådan så at vi får sat tingene på rette plads. Lidt mere tid på at dyrke vores relation til ham, som elsker os med en kærlighed, som overgår enhver forstand. Der står noget alvorligt i teksten, som Paulus han skriver her. Til sidst så skriver han, nu gik det lige så godt hjemme hos Herren, og vi glæder os, og vi hygger os, og så videre, eller vi længes. Og så siger han, vi skal alle fremstilles for Kristi domstol, for at enhver kan få igen for det, han har gjort her i livet, hvad enten det er godt eller ondt. Hvad mener Paulus med det? Paulus er jo den samme, der har sagt, at noget er i frelst. Det skyldes ikke gerninger. Hvad i alverden mener han så med det her? Er det en modsigelse? Er det en selvmodsigelse? Det er det ikke. Det er en helhed. Det Paulus han siger, det er, dit liv lyver ikke. Du kan lyve med din mund, du kan lyve for dig selv, og du kan lyve for andre. Men dit liv, din valg, dine prioriteringer, de lyver ikke. De fortæller, hvad du virkelig tror på i dit hjerte. Hvad du virkelig sætter dit håb til. Hvad du virkelig elsker og længes efter. Og hvis du kan konstatere med dig selv, at dit liv vidner om, at du i grunden ikke tror, at det egentlig drejer sig om, det er at være hjemme hos Herren. Og din egentlige kærlighed, den er egentlig ikke til Jesus, den er til alt muligt andet. Så er det tid at vende om. Og vende dig til ham, som står lige her med åbne arme. Og klar til at tage imod dig og tilgive dig. Og hvis du ser det, og du tager imod det, og det får lov at synke ind i dit hjerte, så vil det gøre noget ved dig. Ikke sådan, at vi bliver fuldkomne i det her liv. Ikke sådan, at der ikke vil være tro og vantro, der kæmper. Og forskellige begær. Og forskellige former for kærlighed. Der er ingen af os, der bliver fuldkommen i det her liv. Men han vil føde en tro, en længsel, en drift i dit hjerte, som også finder udfoldelse i dit liv og i dine prioriteringer. Det er derfor, at Paulus han skriver, at vi ligger... Undskyld, jeg skal se det her. Derfor sætter vi en ære i at være ham til behag. Vi vil være hjemme hos Herren. Derfor sætter vi en ære i at være ham til behag. Måske tænker du, det her det er et dejligt budskab, og jeg vil gerne tage det til mig. Men hvordan kan jeg glæde mig til festen derhjemme, og til at mødes med dem, jeg elsker, når der er nogen af dem, jeg elsker, som ikke elsker Jesus? Hvordan kan man glæde sig til det? Og det synes jeg er et godt spørgsmål, som også har plaget mig. Det, jeg kan konstatere, det er, at hvis der er nogen, der kendte til den sorg over, at der er nogen, der endnu ikke er på vejen, så er det da Paulus. Paulus han skriver i Romerbrevet, at han har en stadig smerte i sit hjerte over de landsmænd, hans jødiske landsmænd, som endnu ikke troede på Gud. Og alligevel så kunne han samtidig glæde sig til det, som ventede, og til at være hjemme hos Herren. Eller Jesus, den som elsker mennesker allermest, han glædede sig til at komme hjem til sin far og tage alle os med sig. Så jeg tænker, når Paulus og når Jesus kan glæde sig samtidig med, at de har en sorg i hjertet og en smerte i hjertet, så er spørgsmålet, om jeg har en større kærlighed i mit hjerte, eller om der er noget, jeg har brug for at lægge hos Gud og sige, jeg har så svært ved at glæde mig, når end, som jeg elsker, ikke bekender troen på dig. Så er der noget med at overgive til ham og til hans almagt. Og stole på hans kærlighed og hans vilje til at frelse dem. Og hans plan i hans time. For jeg tror faktisk, at djævlen, han gerne vil stjæle forventningen og glæden fra os. Og jeg tror faktisk, han kan bruge selv fromme ting til at gøre, at vi ikke glæder os, som vi skal, til at være hjemme hos Herren. Og så tror jeg, når vi kommer hjem til ham, så står der, at han skal tørre hver en tåre
af vores kind. Og det kan godt være, at den her historie ikke giver så meget mening for dig, men den har givet meget mening for mig. Det der med ikke at kunne forstå, hvordan de ting skal kunne passe sammen. Jeg læste en bog, der hedder Her er jeg, af en forfatter, der hedder Jonathan Franzen. Og i denne her bog, der er der en situation. Der er en familie, og et af børnene får sin finger i klemme i døren, og der falder faktisk nogle fingre af. Og blodet sprøjter ud. Og mens de venter på ambulancen, så løber han rundt, og så råber han, hvorfor skete det her, hvorfor skete det her, hvorfor skete det her? Og så tager moren ham op på skødet. Og så giver hun ham ikke en forklaring. Men hun siger, jeg er her, og jeg elsker dig. Jeg er her, og jeg elsker dig. Jeg er her, og jeg elsker dig. Og det har jeg tænkt på, både i forhold til det med evigheden på den nye jord, hvem kommer med, og hvem kommer ikke med, men også i forhold til meget andet her i livet. At vi allerede her i livet må få lov til at opleve, at Jesus tager os op på skødet og siger, ja, jeg giver dig ikke en forklaring på alting. Du må stole på mig. Der er noget, jeg forstår, du ikke forstår. Men jeg er her, og jeg elsker dig. Og jeg tror, det er den trøst, vi skal få lov at opleve, så den overgår enhver forstand, enhver lidelse, enhver smerte, enhver savn og enhver tab, vi har oplevet i dette liv. Og jeg stoler på Herren. Jeg var lige en bagud her. Måske har du et andet spørgsmål. Måske er det sådan, at du tænker, at det her det lyder rigtig dejligt, men kan jeg stole på det? Det lyder lidt fantastisk. Og hvis du tænker det, så vil jeg sige velkommen i klubben. Du er et godt selskab. Og der tænker jeg ikke på mit. Selvom der er nogle ting omkring det her, som jeg også har svært ved at tænke sådan. Altså, det lyder lidt som det der, nogen kritiserer kristendom for at være sådan en ønskeforestilling, ikke? Noget, nogen mennesker har fundet på. Men det er ikke det, jeg mener. Du er et godt selskab, fordi det var også spørgsmål, som disciple på Jesus og Paulus' tid. Jesus og Paulus' tid stillede sig selv. Og både Paulus og Jesus giver os et svar. Først Paulus', det er sådan lidt underspillet, men det står i kapitel 5 i 2. Korintherbrev. Den, som har sat os i stand til det, er Gud, der gav os ånden som pant. Gud har givet os ånden som pant. Vi har fået en ånd, som virker i os, uanset om vi rationelt kan forstå det eller ej. Det er det, vi sang om i går aftes. The Holy Presence Living in Me. Gud har givet noget af sig selv, som lever i dig. Det er ham, der siger til dig, at Gud er virkelig. At Jesus er Guds søn. At det, han siger, er sandt. Og det er mere end bare en tanke eller en teori. Det er en kraft. Det er en kærlighed, der virker i dit hjerte. Der viser dig, hvem Jesus er. Og hvad det betyder. Og så sandt som han virker i dig, uanset din synd og uanset din brist, så sandt er det, hvad Gud lover dig her. Ånden er et pant på, at det, du længes efter, findes. Ånden er et pant på, at det, du længes efter, formet af Guds ord, findes. Og hvis du har svært ved at forholde dig til det, eller du er i en periode, eller er et menneske, som synes, jeg kan slet ikke mærke, at ånden virker i mig. Jeg synes, det er koldt og dødt og tomt. Eller måske har forkerte forventninger til, hvordan ånden skal virke i dig. Så hør på Jesus, når han siger i teksten her. I min fars hus er der mange boliger. Hvis ikke, vil jeg så have sagt, at jeg går bort for at gøre en plads rede for jer? Tror du, at Jesus kan lyve? Synes du, det passer med det, du ellers kender til ham? Tror du, han ikke ved, hvad han taler om? Tror du, han kommer med tomme løfter? Jesus er et pant på, at det, du bliver stillet i udsigt her, det findes, og det venter. Og hvis du siger, jamen jeg har svært ved at tro på det, selvom Jesus siger, så sig som faren til den syge dreng sagde, jeg tror, hjælp min vantro. Så har Jesus sagt, den der kommer til mig, vil jeg aldrig vise bort. Heller ikke tvivleren, og heller ikke den vantro. Dengang min yngste datter var lille, så synes hun, det lød så spændende, det der med at komme ud og sove hos en veninde. Og det gik også rigtig godt, lige indtil mørket faldt på. Jeg blev altid oppe om aftenen, fordi jeg vidste, at telefonen ringede.
Fordi når mørket faldt på, så fik hun hjemve. Hun længtes hjem. Og så tog jeg telefonen, og så fik Clara telefonen, så sagde hun, jeg vil hjem nu, far. Jeg vil hjem nu, far. Uanset hvem du er, uanset hvad der er sket i dit liv, uanset hvad der vil ske i dit liv, når mørket sænker sig, og tankerne vælder op hjemveen, kan du bede den bøn for Jesus skyld. Jeg vil hjem nu, far. Uanset vantro og tvivl og synd, så vil Gud tage imod dig for Jesus skyld, når du kommer til ham. Lad os bede sammen. Kære Gud og far i himlen, tak for din kærlighed, som er i dit hjerte, som vælger imod os og har gjort det fra evighed af og skal til evighed. Tak for, at din kærlighed den er så meget større end vores kærlighed. Og det, som hvis vi har børn, den kærlighed, der kan vælge op i os, når de har brug for os, er en svag afklang til den kærlighed, der vælger op i dig, når vi kommer til dig og beder til dig. Tak for, at du ønsker fællesskab med os. Du ønsker at være sammen med os hjemme hos dig. Tak, Jesus, for at du har gjort det muligt for alle, som kommer til dig. I dit eget hellige navn. Amen.